Hej Anne. Jeg vil gerne præsentere min portefølje for dig. Jeg har lagt en lille plan for, hvordan jeg gerne vil gå igennem det. Jeg vil gerne starte med at vise dig de mest relevante visualiseringsopgaver og fortælle dig, hvilke teoretiske temaer de er en del af, og hvorfor jeg har løst opgaven, som jeg har gjort. Så vil jeg gerne gå videre til mine egne noter, som er noter, jeg både har taget i moduler i billedkunst, men som også er noter, som jeg har taget derhjemme. Til sidst, så vil jeg vise dig, hvor langt jeg nåede i mit eksamensprojekt, bare lige hurtigt til sidst, for sådan at slutte ordentligt af, men også for at vise dig, hvordan det egentlig går for mig, men også for at slutte ordentligt af på den her lydfil. Yep. Jeg vil gerne starte med at vise det første visualiseringsopgave, som er et installationsværk, jeg har lavet sammen med 3 andre, som er en del af det teoretiske tema rum og komposition. Vores idé med dette installationsværk var at vise den meget forskellige vej, vi alle sammen er på gennem uddannelsen, altså gennem uddannelseslivet. At vi alle sammen har en meget forskellig vej, men vi alle sammen når et slutpunkt, og slutpunktet kun er noget, vi selv kan bestemme. Altså, slutpunktet er noget, vi kun selv kan bestemme, hvornår er. Så altså, vi har hver vores personlige slutpunkt. Og dette installationsværk havde vi også sat ind i biblioteket for at give biblioteket en dybere mening. Fordi efter vi satte dette installationsværk ind i biblioteket, så man gik ind, så skabte det på en måde en helt ny dimension i det her rum. Altså, at når du tænker over det, så er bøger faktisk et virkelig stort fundament til mange af de ting, vi har lært her i livet. Så yep. Så vil jeg gerne gå videre til en dynamisk model lavet af Lego, som er endnu en visualiseringsopgave, som jeg har lavet, og den er også del af det teoretiske tema rum og komposition. Og det er en model, som vi har sørget for, at den er dynamisk interessant, og den er interessant for alle vinkler, at den inddrager rummet, at den er organisk og geometrisk. Og til sidst, men ikke mindst, har vi også sørget for, at vi ikke er blevet inspireret af nogle andre skulpturer. Det er altså en skulptur, vi fuldstændig, altså en model og skulptur, vi fuldstændig har tænkt på selv, og som vi fuldstændig har udført selv. Yes. Farvelægningsopgaven, som er en del af det teoretiske tema, lys og farve. Og grunden til, at jeg valgte at lave en gul ramme omkring dette billede, var det fordi, at det virkede som om, der var noget helligt med de her mennesker på det her billede. Og det fandt vi også ud af, der var. Det var altså Jesus i midten. Jeg har valgt den blå himmel og den grønne baggrund for at vise, for at genskabe virkeligheden i det billede, men også for, altså med den gule kant, også for at vise, at der var så noget helligt over det her billede. Den lilla farve er søndens klæder og baggrunden bag ham, og det er sådan centreret omkring ham. Og det er egentlig for at vise, at selvom han var den mest hellige, selvom han var Guds søn, så blev han stadig udsat for utrolig meget mistro, og utrolig mange folk, som så ham som en mand, der løj for dem simpelthen. Og det synes jeg virkelig, at den lilla farve på dette billede beskriver. Yes, og så går vi videre til kunstkoder i et iscenesat fotografi. Og det var en del af det teoretiske tema, krop og køn. I dette billede har vi prøvet at bruge halskæden til at betone forvirringen i kønskoderne. Altså da vi bruger en lang halskæde, som normalt er til piger. Men vi ser også et barbecue-magasin, som virkelig er mandligt, da du for det meste ser en mand stå og grille kød ude på grillen. Så vi prøver altså at betone forvirring i dette billede med både at putte en lang halskæde, som normalt er til piger, og så også at putte et barbecue-magasin ind, som egentlig viser, at ham her, det er altså en nytænkende mand, vi har at gøre med her. Vi prøver også at vise en nytænkende mand, som ikke er bange for, hvad andre folk tænker om ham. Som både tør at gå med lange halskæder, som vi normalt ser til piger, men som også elsker at grille og spise kød. Yep. Så det collage, som jeg lavede den 6. i 2017, og det var en del af det teoretiske tema krop og køn. Og min intention med dette billede var egentlig at danne nutidens stereotypiske blik på overvægtige mennesker. Fordi hvis du ser en overvægtig mand eller kvinde på gaden, så er det tit folk tænker, at ham her, han er for doven. Hvis han nogensinde skal blive tynd igen, så er det gennem en operation eller en indsprøjtning. Det kan simpelthen aldrig nogensinde blive gennemmotioneret, fordi han har allerede vist sig, at han er alt for doven i den første del af hans liv, til at nogensinde at motionere sig tilbage til at blive tynd igen.
Og det er meget det blik, det stereotypiske blik, som folk har på overvægtige, når de ser på gaden. Altså de forbinder meget tit overvægtige mennesker med dovenskab. Altså man er for doven til simpelthen at motionere sig. Den eneste måde, de nogensinde vil blive tynde igen, det vil simpelthen være gennem en operation, eller vil få en indsprøjtning. Så ja, det er sådan, den debat prøver jeg lidt at skabe her, ved at vise, at det er altså ikke alle mennesker, som er overvægtige, på grund af, at de er dovne. Der er simpelthen nogle mennesker, som er født med en speciel sygdom, og der er simpelthen andre mennesker, som simpelthen har for meget stress til at gå og motionere sig. Jeg prøver lidt at gøre op med det tabu, der egentlig er med, at mange folk egentlig tænker på, en overvægtig, han er en doven mand, eller en doven kvinde. Altså det er simpelthen det blik, vi har på de fleste overvægtige mennesker i nutidens verden. Cindy Sherman er den næste visualiseringsopgave, som jeg gerne vil vise. Og det var en del af det teoretiske tema, krop og køn. Og her, der refererer hun med 2 billeder rigtig meget til de kvinder, som bruger alt for meget bruncreme og makeup. Fordi hun synes egentlig, at kvinder er helt perfekte og naturligt smukke, som de er. Altså de har ikke brug for makeup, de har ikke brug for bruncreme til at se smukkere eller lækre ud. Så hun prøver egentlig at skabe en debat med at sige, ved du hvad, hun prøver egentlig at snakke til kvinderne ved at sige, kvinder, I er alle sammen smukke som I er. I har ikke brug for at bruge makeup. I har ikke brug for at bruge bruncreme for at se smukke ud. Naturen og Gud, som hun siger det her, har skabt det som I er. Og der er ikke nogen grund til, at I prøver at lave om på det faktum, at I ser ud som I gør. Fordi I er naturligt smukke som I er, og det handler bare om at hvile selv og sige, ved du hvad, jeg er faktisk en smuk kvinde uden alt det her makeup og bruncreme. Og det er lidt den debat, Cindy Sherman prøver at skabe med de her billeder. Så det næste billede, det er en øvelse med gengivelsesstrategier og ismer. Ismer, som er en del af det teoretiske tema perioder. Og til venstre på det her billede, der går jeg rigtig meget brug af den ekspressive gengivelsesstrategi. Det er altså nogle klare mættede farver, jeg bruger, men også konturstreger, som vi ser her. Så det er altså en ekspressiv gengivelsesstrategi, vi har at gøre med her. Nedenunder til højre her, der gør jeg brug af den impressionistiske gengivelsesstrategi. For jeg synes lige præcis, det billede gør brug af et levende formsprog. Jeg synes, det var lidt svært denne her gengivelsesstrategi, men jeg synes, jeg endte med et meget godt billede, som egentlig set udefra gør godt brug af den impressionistiske gengivelsesstrategi. Og så her har jeg lavet en impressionistisk skitse, som også er en del af det teoretiske tema periode. Og jeg har arbejdet meget med at skabe en flimrende fornemmelse på det her billede. Og så har jeg skabt et billede uden nogen konturstreger overhovedet. Der er også lidt ironisk i mit billede, da jeg gerne vil skabe noget forvirring på den måde også, med at jeg simpelthen har skabt et æbletræ uden æbler. Så er det den sidste visualiseringsopgave, som jeg gerne vil vise, og det er en perspektiverende visualiseringsopgave til værket Emergency Room. Og det var også en hjemmeopgave, vi fik for den her. Og den her er simpelthen lavet, at jeg har valgt at lave om på et billede fra en artikel, hvor der står, at Valdemar fra Drengene på Kanten skal være far. Denne visualiseringsopgave var en del af det teoretiske tema perioder. Drengene på Kanten er en utrolig sjov, spændende og medrivende program, som man hurtigt, let kan blive grebet af. Men det er specielt Valdemar, som fanger en i serien. Han er en mand på 25 år, som stadig snakker med en rigtig grov accent, og som stadig tager sin afsluttende 9. klasse eksamen. Men jo flere episoder man ser af det her program, jo mere skeptisk bliver man som seer. Man begynder altså at tvivle på Valdemars rolle. Om den er troværdig, om det virkelig er det rigtige ham, vi får at se på tv. Og så går jeg egentlig op med den her debat med, at jeg prøver egentlig at skabe noget nyt med at sådan se på reality som en helhed, men også de mennesker, som deltager i reality-programmer. For jeg synes også, vi har hørt før, at de folk, som deltager i reality-programmer, det er ikke de rigtige de viser til tv'et. Altså, det er en falsk personlighed. Og hvis Valdemar, han skal være far og vise sig ude i offentligheden med sit barn, så har jeg prøvet at vise lidt om, altså hvis det nu var en falsk personlighed, han havde opdigtet, så har jeg lige prøvet at vise alle de tanker, der går gennem hovedet på ham. Hvis han en dag går med sit barn
ude på gaden, og folk kigger underligt på ham, fordi får han egentlig til at tænke lidt sådan, spiller jeg egentlig bare en rolle for at få se til mit tv-program? Gemmer jeg mit rigtige jeg for omverdenen? Kan jeg blive ved med at skjule min identitet? Kan jeg blive ved med at leve mit liv på den her måde? Altså, hvor jeg skal blive ved med at spille en rolle, når jeg er ude i offentligheden. Og så også til sidst, hvis det er, at man spiller en rolle så meget på både tv, men også derhjemme, også når man går ud i offentligheden, så kan man til sidst måske ende med at blive til den personlighed. Altså, man kan ende med at ændre sig til den personlighed. Og så har jeg også egentlig prøvet at afslutte det med et spørgsmål ved at sige sådan, er jeg egentlig det forbillede for mit fremtidige barn, lige pt, med den måde jeg opfører mig på, som jeg inderst inde gerne vil være? Altså, er han det her forbillede? Er han den her figur, som hele Danmark næsten gør grin af, når de ser det her tv-program? Eller skal han til at vågne op og måske træde ud af sit tv-program, træde ud af sin falske personlighed og vise sit rigtige jeg til både omverdenen, men også til hans fremtidige barn? Nu vil jeg gerne gå hen til mine egne noter, som er noter, jeg både har taget i modulerne, i billedkunstmoduler, men som også er som også er noter, som jeg har taget derhjemme. Og jeg vil gerne starte med at vise en ekspressiv skulptur, som er en del af det teoretiske tema rum og komposition, og den her skulptur er lavet af Auguste Rodin. Jeg synes, den her skulptur udtrykker følelser som sorg og ensomhed, da han virker ked af det. Altså, han har ikke nogen snak med, han er ensom og alene i verden. Han virker næsten som en mand, der har tabt håbet. Yes. Og det er en analyseopgave, som er en del, og de her noter er en del af en analyseopgave, som var en del af det teoretiske tema krop og køn. Og det er egentlig for at vise mange af de ting, mange af de kønskoder, som vi ser i nogle malerier. Altså, jeg synes, på dette billede, så ser vi, at halskæden, som den her kvinde har på, betoner det kvindelige køn, på grund af, at du næsten aldrig ser en mand med en halskæde som denne, med de her perler. Så jeg synes, at den betoner den kvindelige kønskode. Her, på det her billede, så er det de kvindelige, der er det de høje hæle, som kvinden er på, som betoner den kvindelige kønskode. Fordi det er ikke normalt, man ser en mand gå med høje hæle. Og sidst men ikke mindst, der er det festkjolen, som betoner den kvindelige kønskode. Fordi det er også normalt, det er også, i hvert fald i dag, meget unormalt at se en mand gå rundt med en kjole til en fest. Og her så vil jeg gerne lige vise de noter, jeg har taget til Bjørn Nørgaards parafraser af Venus fra Milo skulpturen. Og jeg tror, Bjørn Nørgaards intentioner med de forskellige skulpturer, men specielt med den her skulptur, det er at give sådan skulpturen et nyt look, et mere form for skræmmende look. Så beskueren, som kigger på skulpturen, som først kigger på Venus fra Milo, og så bagefter kigger på Bjørn Nørgaards parafrase og tænker noget helt andet. Altså han vil gerne skabe næsten en ny skulptur, altså ved at lave den her parafrase, fordi det er virkelig det han gør. Han skaber næsten en ny skulptur, som ikke mere har det der stille og rolige look, skønlige look, som ikke mere har det der sådan skønhed, men som på den her skulptur har et mere skræmmende look, som næsten skræmmer beskueren. Yes, og til sidst i min egen note vil jeg gerne vise billedsøgning og praktisk øvelse, som var en del af det teoretiske tema periode. Og det er altså Jax Nielsen, vi har at gøre med her, som er en kunstner, som gør rigtig meget brug af det dynamiske i mange billeder. Altså han skaber både dynamik i menneskerne i billederne, men også dynamik i øjeblikket. Altså at der sker en hel masse bevægelser. Han skaber utrolig meget dynamik i hans billeder, så man kommer til at se rent der. Man kommer til at få en hel masse indtryk, når man ser på de her billeder. Yes, og til sidst vil jeg gerne komme ind på mit eksamensprojekt, og jeg vil gerne lige hurtigt sige, at Bjørn Nørgaard Venus parafrase var en del af det teoretiske tema krop og køn. Og mit eksamensprojekt er nogle logbøger og dagbøger, som jeg har ført de sidste par dage. Og jeg vil gerne bare lige vise, at jeg har taget logbøger de sidste 2 moduler, og det er gået rigtig godt. Men jeg mangler stadig til at få min idé til at komme sammen med emnet, så de egentlig sammen skaber en helhed, hvor emnet er det sådan hovedpunktet.
hvor emnet altså er hovedmålsætningen i min eksamensprojekt.